Senior Sengeberg er jurist i foreningen Færdov. Og det vil sige, at det er mig, der sidder med de her hundelovssager til daglig. Det er sådan lidt om, hvem jeg var. Jeg synes, det er fantastisk dejligt at se alle de her ansigter. Jeg kan se, at der er mange nye mennesker, jeg ikke har mødt før. Og der er mange nye hunde, jeg ikke har set før. Og jeg synes, det er fantastisk. Og velkommen til, fordi I er kommet. Og jeg kan sige hylelyde. Virker det nu? Det virker nu. Tæt på. Åh. Oh. Og der bliver vinket. Ja. Og jeg synes i hvert fald, det er fantastisk at se så mange mennesker her sådan en dag som en dag. Og jeg synes også, det er fantastisk, at vi har fået musik med på den her måde. Jeg føler mig helt ung igen. Jeg er næsten 18 år gammel og hører din anden blanding af Nirvana og Skid Row. Jeg synes simpelthen, det er fantastisk. Men så sad jeg lige før på trappen og fik krampe i benet og fandt ud af, at gud, ja, jeg skulle ikke andet. Men thumbs up til jer. Jeg synes, det er fantastisk, at I er her. Her til nytår, der sad jeg og tænkte med stille sind. 2015 bliver godt 100 år. Nu er vi 4 måneder inde i 2015, og jeg er ked af at sige det. Det er det værste 100 år nogensinde. Vi startede simpelthen med, at Basse han blev aflivet lige inden han skulle for retten. Der var en betjent, som valgte at tage loven i sin egen hånd og køre ned og aflive Basse. Det er simpelthen skrækkeligt. Derefter, kort tid efter, så havde vi Diva, som blev skudt. Simpelthen blev skudt af pensionsejeren. Ja, hun skulle aflives, men hun skulle fandme ikke skydes. Og nu har vi så en hund, der har siddet lige snart 1 år på hundepension. Han har siddet siden maj måned, og der sidder han bare og rådner op. Og spørgsmålet er simpelthen bare, vil vi finde os i det her? Nej, vel? Vi må sgu sige fra, og vi bliver nødt til at blive ved med at sige fra. Og det er derfor, jeg synes, det er så fantastisk, I møder op i dag. Også i dag. Jeg vil godt sige, til første demonstration, jeg var til, der var vi 37 mennesker. Ikke? Og fandme ikke mange for 5 år siden. Men jeg synes, det er fantastisk, at I kommer, og I bliver ved med at komme. Det her, det har været en sej, lang kamp. Og den stopper ikke forløbet. Vi bliver ved. Og I skal tro, at vi bliver ved i færd år. Men der er dog sket gode ting også. Det skal vi også huske. Der er sket ændringer i loven. I 2014, der fik vi lavet skampidsparagrafen om. Det betyder også, at der er ikke lige så mange hunde, der bliver aflivet, som der blev tidligere. Det skal vi huske. Derudover, så fik vi opsættende virkning ind i loven. Og det betyder simpelthen, at de må ikke aflive hund, før ejer har sagt til, eller der er faldet en dom. Lige nu er der en sag ved Højesteret. Og den er der, fordi at politiet og juristerne, det vil sige anklagemyndigheden, ikke kan finde ud af at behandle de her sager korrekt. Det vil sige, det er ikke en sag omkring hundeliv på den måde. Det er en sag om, at de fandme ikke engang finder ud af at behandle loven ordentligt. De kan ikke finde ud af sagsbehandling, og det kan de ikke, fordi at lovgiver på Christiansborg har ikke kunne finde ud af at lave en ordentlig hundelov. Men det ved vi jo godt. Os, der er her, ved jo godt, at hundeloven, den holder ind. Men vi bliver nødt til at blive ved med at minde dem om det. Vi bliver nødt til at blive ved med at gå til lovgiver og sige, det her, det er ikke godt nok. Det er simpelthen en ommer. Og det, vi har brug for, at I gør, det er, at I skriver til Fødevareudvalget og siger, vi må have nedsat et ny hundelovsudvalg, som skal kigge på hundeloven. Fordi det er ikke godt nok. Vi har stadigvæk raceparagraffen, desværre. Og den er svær og meget tung. Vi har stadigvæk 13 racer, der er forbudte, og vi har alle deres blandinger, som også er forbudte. Desværre er det sådan i lovgivningen på nuværende tidspunkt, at vi har den omvendte bevisbyrde. Og det betyder, at bare én eneste betjent skal se et lighedstegn i dit blandingshund. Så skal du opfylde dokumentationskrav. Et dokumentationskrav, som vi alle sammen godt ved, det er fuldstændig umuligt at opfylde. Vi har haft eksempler på, at en betjent mener, at hunden, fordi den havde hvidt på brystet, så var det en blanding af amerikansk Staffordshire Terrier, fordi det var hans erfaring, at amerikansk Staffordshire Terrier blandinger, de havde hvidt på brystet. Derudover så vi jo netop Basse, som blev aflivet her i 2015, som en af de første, at det eneste, der ligesom adskilte ham fra de 4 andre hunde, der blev taget sammen med ham og som kom hjem, det var, at han var tigerstribet.
Og det var jo en farve, de havde erfaring med, at det havde amerikansk Staffordshire-terrier. Så derfor var Basse en blanding af amerikansk Staffordshire-terrier. Det vil sige, at Basse blev aflivet, fordi han havde tigerstriber. Det er sgu ikke i orden. Det er ikke okay. Og det er det, vi kæmper imod. Noget af det, der ligger mig meget på sinde, og som i det hele taget normaltvis ligger lovgiver meget på sinde, det er, at det lige skal behandles lige. Det vil sige, at det, der bliver behandlet på én måde i forhold til én race, skal behandles på samme måde i forhold til en anden race. Det er bare ikke det, vi ser. Vi så Diva over i Jylland, som blev skudt. Hun blev aflivet i gåseøjne efter det, man kalder en, efter det, man kalder en farlighedsvurdering. Jeg skal lige have hårene ud, ikke? Det er, hvad der sker, når det blæser. Men Diva blev vurderet farlig. Diva havde aldrig bidt. Hun havde været lige ved og næsten, men hun havde ikke bidt. Hun blev aflivet, for hun var jo farlig. Men omvendt ser vi så, at hvis en labrador bider, ligefrem bider, så bliver der sagt fra politiets side, nå ja, men det er jo sådan en familiehund, den race plejer aldrig at bide, og hvis den bider, så har der jo nok været en grund til det. Så let tager man på det. Og så er spørgsmålet, det er det lige behandlet lige? Nej, det kan vi vist godt blive enige om. Lige her for nyligt, der hørte vi om løsgående hunden ned omkring Stor Heddinge. Ikke? Tror jeg, der sker dem der? Nej, for betjenten sagde jo dernede, der var ikke nogen muligheder i hundeloven. Det var kun, hvis du var forbudte hunde, eller det var skampet. Det passer simpelthen ikke. Det er forkert. Men det ved jeg godt, og det ved I godt. Og så kan jeg fortælle jer en lille hemmelighed. Det er, Rigspolitiet har stadig ikke sendt de nye retningslinjer ud endnu til politikredsene. Så det vil sige, at politikredsene ved ikke engang, hvordan de skal behandle de her sager. Og det er jo det, jeg ser lige så tydeligt. Nu er jeg faktisk ved at være færdig. Men netop fordi vi kun er 4 måneder inde i det nye år, så er jeg meget bekymret, og jeg er meget bange. Men jeg håber, I vil blive ved med at komme, og I vil blive ved med at støtte os i kampen mod den her tåbelige hundelov. Vi har brug for jer. En hver en stemme tæller. Og hver gang I skriver til en politiker, så bliver I hørt. Det kan godt være, at I ikke selv føler, at I bliver hørt, men I bliver rent faktisk hørt. I kommer over i bunken sammen med alle de andre. Og jo flere, der ligger i den bunke, jo flere er der, og jo mere bliver vi hørt. Så igen vil jeg opfordre jer alle sammen til, skriv til jeres politikere. Skriv til Fødevareudvalget. Kræv, at vi vil have en ny hundelov, hvor der ikke har 13 racer, der er forbudte, og vi har lige ret for alle hunde. Tak for i dag.